Vi er i Svinkløv, højt op i Nordjylland, hvor vi her i et par døgn tester en del af de 250 værnepligtige, vi har ved trænregimentet i Aalborg. Ud af de 250, der er der 40 af dem, som har sagt ja tak. Helt frivilligt til at tage med på en lille tur i naturen, hvor vi ved hjælp af nogle opgaver og strabasser tester dem for nogle helt basale egenskaber, som gør, at vi kan vurdere på, om de har potentiale til at blive befalingsmænd. I har gruppe 1, 2 og 3. Så ringet. Det er gruppe 1, der skal ud og observere det. Og så viser I, hvad de skal lave ud fra markeringstab, brændkogler, sten, alt muligt, som der markerer de forskellige ting, som der er ude i terrænet. Okay? Nogle af situationerne, vi sætter dem i, det er militærfaglige. Nogle af dem, det er mere, har mere karakter af at være på ukendt terræn og skal samarbejde om at løse en opgave, som ikke umiddelbart lader sig løse. Er der flere? Er der nogen, der har andre idéer? Der er det vigtigt, at vi får set på den kandidat, der er under luppen, viser initiativ og handlekraft og kan se på de ressourcer, han har fået tildelt, altså de andre soldater i gruppen, om han kan anvende dem til noget fornuftigt og komme frem til en løsning, hvor der er en rød tråd i det hele, at der simpelthen er en overvejelse, en ordreudgivelse og så en eksekvering af det, han har tænkt sig at gøre. 3, 2, 1, løft. Vent med at skubbe frem. Lidt højere. Der. Det er vigtigt for os, at vi har den størst mulige grad af frivillighed i at vil træde ind i forsvaret og i hæren. Og det er også lige så vigtigt for de unge mennesker, vi har med at gøre, at de opnår den selverkendelse, om det her det er realistisk for dem. Og det kan vi kun opnå ved, at vi kaster dem ud i det uvandt, hvor de får prøvet sig selv på nogle fronter, for at åbne op for nogle fronter, de slet ikke havde tænkt over, de havde. Er det også samme derovre? Oh, hey! Der er en, der falder om herovre. Der er en, der falder om herovre. Så det bliver du nødt til at gøre. Der er din sikringsmand, han er såret. Personen ligger der, får gruppen op, klar til at rykke videre. Få båden herop! Turen var en fed udfordring. Det var en måde at prøve af, om det er en vej, man skal gå. Jeg har sådan set skrevet min ansøgning med, at jeg ville tænke, nu tager jeg lige den her tur, før jeg trykker send. Så det er meget godt lige at få sådan en pejling på, hvad det egentlig er for noget. Det, jeg fokuserer mest på, det er at få en bedre lederevne. Gøre så meget for, at jeg ligesom kan fungere som sergeant, når jeg kommer længere frem. En befalingsmand i hæren i dag, han skal kunne rigtig, rigtig mange ting. Men der er en ting, han skal kunne, uanset hvor han er, det er, at han skal gå forrest.